Vi har nu udgivet helt nyt grønt Spy Pack merch. Hvis I gerne vil have det, skal I bare spille ned på linket i beskrivelsen og bestille det. Hej sammen, og velkommen til endnu en video inde fra min kanal. Og i dag, der spiller vi endnu mere Prank Wars. Og vi skal prøve noget sjovt i dag. Vi skal prøve at se, hvor meget cobblestone vi kan få i vores system. Lige nu har vi kun 1200 cobblestone. Så vi skal se i slutningen af den her video, hvor meget cobblestone, eller måske også faktisk... Enten i slutningen af den her video, der tjekker vi os, og så tjekker vi nok også i næste Brain video, hvor meget cobblestone vi så har fået. For vi skal prøve at se, om vi kan få over en million cobblestone, i hvert fald i den her video. Måske, det kommer på, hvor meget jeg kan støtte af FK og sådan noget. Vi skal være virkelig meget prøve at se, hvor meget som vi kan få. Men så håber jeg altså også lige, at I gider at subscribe til min kanal. Fordi dagens subscribers kommer op på skærmen lige her. Og jeg håber virkelig, at I har lyst til at blive dagens subscribers. Og bare har lyst til at subscribe til min kanal. For jeg vil virkelig gerne ramme 100.000 subscribers. Det kan være virkelig fedt. Så hvis I lige vil se min video, så subscribe der lige. Men vi har fået den her. og vi kan se her. Jeg tror ikke, den har fyret noget af. Hvis vi lige fjerner de her fire, ikke? har den fyret fire af? Det ved jeg faktisk ikke, om den har. Vi fjerner de her fire. Så lige nu er der 0 i, ikke? Det vil sige, at så kan vi jo se, om der har været folk. Der er 29 i nu, og der er 0 i. Så hvis der er folk, der kommer her ind af, så kan vi se, om der er, om der er de her, øh, som er brugt. Så det tjekker vi. Okay, i hvert fald. Så øhm, det, vi skal bruge for at få 1 million cobblestone, det er, at vi skal bruge de her machine frames. Så hvis vi starter med, at, bruge, at vi skal bruge de her builders. Så hvis vi starter med at lave en machine frame, vi starter med at lave 16. Vi laver også 16 øh, uh, machine frames. Og så laver vi 16 builders, tænker jeg. Boop. Og vi kun har en. Øhm, uh, kan du lave en flere? okay, sådan der. Det burde være nok. Bum. 16. Vi har lavet 16 builders. Og det vil sige, at vi skal bruge 16 af alt. Øh, uh, ender. Ender chest. Øh, uh, den her, den skal bruge 16 af. Hvor mange har vi egentlig lige nu? Ender. Vi har 0. Det er, så skal vi bare bruge 16. Det er fint nok. Hvad mangler vi? Vi mangler blaze rods. 4. Um, fire. Okay. Hvordan var det nu mere, man? Uh, blaze rod. Okay, vi skal ud og dræbe nogle blazes. Okay, det har taget virkelig lang tid at skaffe de her en stack blaze rods, har jeg faktisk skaffet nu. Bare for at være på den sikre side. Så nu burde vi, hvis vi går hjem, kan få alle de her cobblestone ting og også alt det andet, der hører med hen til vores me system Og jeg håber, der er nok plads i vores me system Det bliver måske et problem, jeg ikke lige har tænkt over. Men ved du hvad? Det er fint nok. Så hvis vi siger Ender Chest. Sådan der. Okay, nu mangler vi sikkert... Uh, hvad mangler vi? Vi mangler uld. Okay, har vi string? Det har vi ikke. Vi har, vi har ikke noget string. Industrial hemp fiber kan vi lave. Oh. Oh. Okay. Vi kan lave... Og så kan vi lave det her om til wood. Hey! Det virker faktisk. Vi kan lave tre string om til to string Det virker uden bare som en dum deal <laughs> jeg tænker over det Det virker som en meget dum deal Okay ved du hvad Vi gør sådan her Og så siger vi Bub Og oh, hvad mangler vi nu Nu mangler vi chest Okay det er måske ikke lige uh... Det er måske ikke det sværeste at, at, at skaffe i verden Vi gør sådan her Og så siger vi bare uh... Ting sådan der Og Så gør vi sådan her Det burde det være nok Vi laver to stacks Vi laver en del Og Så laver vi resten eller, op. Oh, vi mangler Hvad mangler vi nu? Vi mangler Ender Pearls Ender Pearls oh, det skal vi faktisk også have mange af Sådan der Okay Vi har lavet nogle Ender Pearls nu Og så nu Mangler vi to, og det er to uh, Stykker uld Okay, to stykker uld Kan vi lige få to stykker uld? Er der et får, der gerne vil donere sit uld til mig? Det, er, det ved jeg da Jeg ved, der er et får derude Et, et, et ensomt får nu kommer jeg altså ud, og jeg tror ikke engang, jeg gider at shire det. Jeg tror bare, jeg dræber det. Åh, oh, der er et der. To stykker uld. Det var et. Jeg er ked af det, men så dræber en af dine venner også. Der. Hej da, Bum. Sådan. Okay, nu har vi nok. Så går vi hjem igen. Men vi mangler også noget andet. Og det er lidt net, det gør vi. Det ved jeg faktisk ikke, om vi gør. Uh, sådan her Og oh. så nu har vi 16. Og det skal vi have lavet om. Vi skal også have levers. Vi skal have 16 levers. Det har vi ikke. Uh, Cobble. Så laver vi lige her. Og nogle sticks. Sådan der. Så skal vi bruge 16 levers. Vi skal bruge 16 af det hele. Ikke? Og det vi så også skal bruge. Det er at vi også skal bruge. Uh, power. Hvad er det nu de hedder de der. Vi skal bruge 16 power cells. Og. Uh, jeg tror vi har nok her. Hvis vi bare tager et par stykker. Altså. Ikke meget. Bare en lille bitte smule. Så tror jeg vi har nok. Uh, 2. 4. 6. 8. 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Sådan, nu har vi 16 af dem her også. Okay, de stærker selvfølgelig ikke, så det er selvfølgelig super fedt. Hvor meget har vi heroppe? Den kører bare derud af. 7 millioner af per tick får vi, og vi er stadig langt fra overhovedet at være tæt på noget som helst, der minder om fuld. Okay, og så går vi hjem igen. Og nu skal vi bruge, vi skal lige kolde, vi skal lige farve den den rigtige farve. Hvad for en er det, der kommer? Det er der, der kommer. Okay, den her. Vil vi have den i den? Ved du hvad, Jeg tænker faktisk hellere, at vi vil have den i den her. Måske. Så vi skal have rød og blå. Rød og blå farve. Så vi siger rød. Um, den her, tror jeg. Kan den her godt farve? Hvis jeg nu sætter en af dem her ned. Kan den her godt farve rød? Åh, oh, det var ikke den. <laughs> kan jeg farve den her? Hvorfor sætter den den? Er der nogen, der, er nogen, der, der gør et eller andet ved min, øh, ved min mus? Okay. Nej. Øh, uh, nej, okay, vi skal, vi skal lige lave dem om. Så hvis vi siger pesto, sådan der, så laver vi lige dem her om til rød farve. Ja, tak. Okay. Og så siger vi uh, blue. Så tager vi den her. Og så siger vi, at vi skal også lige have lavet nogle af dem her om. Og sådan der. Bum. Hvad får vi her? 18 stykker, det må være nok. Og så skal vi have farvet dem alle sammen. Nu skal jeg lige hurtigt se en ting. Er det rød først, eller blå først. Så det er rød til venstre, hvid i midten og blå til højre. Rød, blå. Okay, ved du hvad? Vi sætter dem alle sammen op. Vi sætter dem alle sammen op her. Og oh, det, det, er meget sjovt, fordi de åbner jo alle sammen, fordi de alle sammen er connected til de samme. Så hvis jeg åbner en hvid, så åbner alle hvide. Det er jeg lige. Det er jeg godt lige det der. Så nu skal vi bare have gjort sådan her. På alle sammen. Så er der hen. Okay. Yep, de åbner alle sammen, og hvis vi kigger herned, så kommer der ting i. Og det vil sige, at det faktisk er ret godt. Det vil sige, at det virker. Så nu skal vi bare. Åh, oh, det var ikke meningen. Det må det må undskylde. Sådan der. Så nu skal vi simpelthen bare have sat alle dem her op i uh, The Deep Dark. Det er der jeg tænker vi skal gøre det. Så vi skal sætte alle dem her op. 16 stykker der. Så nu har vi power. Så skal vi også have Chunk Loaders. Det er det, det sidste vi mangler. Chunk Loaders. Eller hvad hedder de nu? Uh, chunk Loaders. De hedder World Spikes tror jeg. Personal. Det er dem. Det er den tror jeg. Ja. Yeah. Der skal vi også bruge. Um, okay. Ah, bliver vi nok? 16, okay, vi er nok. Vi er nok, og så siger vi, øh, uh, Der har vi kun 17. Åh oh, nej. Vi har kun 17 ændre Øh, uh, kan du, uh, hvordan uh, får vi flere ændre Jeg har en idé til hvordan vi får flere ændre Åh Oh. Jeg troede jeg havde en idé. Men det har jeg også. Hvis vi går til øh uh, den her vej, så tror jeg vi finder øen her. Så tror jeg, jeg har en idé til hvordan vi får flere ændre Vi dræber al indentation. Åh, dør den ikke på et slag det tror jeg også den gjorde Okay Enderbills kommer I lige tilbage til mig Sådan der Okay det dør altså sammen på Det er godt Det er godt Så ved du hvad Nu skal vi bare lige have dræbt en hel masse endermans Endermænd tror jeg det hedder Okay jeg har farmet lidt nu Vi har fået 2, 4, 6, 7 stacks 7 stacks enderpearls Og så har vi også lige et par her Okay 8, 9, 10 stacks Okay så vi mangler 6 stacks, for vi skal bruge en stack til hver af de her chunk loaders. Okay, jeg må bare fortsætte lidt smule. Okay, hvad har vi nu? Nu har vi. Ja, vi burde have nok, ikke? Fordi hvis jeg også tager dem her. Ja, vi har nok. Jeg ved ikke hvor mange vi har, men jeg tror, vi har nok. Næsten 18 stacks, og det er faktisk nok. Så vi smutter nu hjem. Og så er det nede i Deep Dark. Er der mere vi. Jo, der er mere vi mangler. Vi skal have et fortune. Vi skal have den her shape card. Shapecard Clearing Fortune Quarry. Jeg bliver nødt til at tjekke, hvad vi har her. Der har vi et Clearing Fortune, så det er ikke den her. Det er den her, vi har. Så den skal vi have. Er der mere, vi mangler? Vi har det, vi har den, vi har den. Vi har en lever. Vi skal bruge den her. Og så tror jeg, vi er der. Så tror jeg, vi er der. Så hvis vi smutter tilbage nu, så mangler vi kun den 16 af dem. Og så er der meget arbejde, at jeg skal finde alle de der rum. Altså alle de steder, hvor vi skal gøre det. Men ved du hvad? Det er fint nok. Så hvis vi prøver at finde Um, den her Skal vi lave den her Den kan det godt lave 16 af Åh oh, de stærker ikke oh, Okay 4 8 12 Og 16 Okay vi lavede 16 af dem her Så skal vi kun have lavet øhm, um, Skal vi have lavet Og oh, vi mangler en hel masse pickaxes og, og hvad var det mere Pickaxe og Og oh, det er den her, her noget pickaxe og skovle 16 pickaxes og skovle 4 8 12 Og 16 Og så gør vi sådan her Og så siger vi 4 8 12 Og 16 Sådan der Sådan der Nu må vi da Okay 4 8 Come on 12 Og 16 det var lige præcis det vi havde Og nu mangler vi kun Øh uh, hvad mangler vi Vi skal bruge den her Okay vi har ikke den her Vi skal lave den her Har vi den her Det har vi heller ikke Hvad var det Det var den her Okay Så der skal vi have alt muligt Det har vi Okay fire Og vi mangler Gas tears Gas tears er for Kan man Åh oh, de der Yes Øh uh, dem, dem kan vi lave mega mange af jo Ja yeah. Ja tak Det gør vi lige sådan her Vi laver en, stack. Vi laver en hel stack af dem Sådan der Det burde være nok Og Vi har lavet Vi har lavet 6 indtil videre tror jeg 8 12 Og Vi har nok Vi har nok Og så skal vi bare gøre sådan her Og så tror jeg At det her det er 4 8 12 Nu har jeg talt til 16 mange gange Men det er 16 Sådan Nu har vi det hele nu har vi alt hvad vi skal bruge, og det hele er fyldt helt op. Både min inventory og den her er fyldt helt op. Så nu er det ned i the deep dark. Og så er det bare at smutte langt væk, tænker jeg. Og den her den er på orange. ikke Men den kører ikke, tror jeg og jeg er lidt i tvivl om, hvorfor den ikke kører. Okay, jeg er løbet egentlig lidt af et problem. Nu har jeg sat den allerførste op. I kan se 15-15 her. Jeg har sat den allerførste af de her builders op i Deep Dark. Og den kører. Det kører rigtig godt. Prøv at se alt det cobblestone, vi får ind nu. Og hvis vi allerede kigger på se, så har vi 13.000 cobblestone. Og prøv at se, I kan se tallet der. 14.000 nu. Den går stille og roligt opad i tallet her. Men problemet er, at prøv at se her. Hvis det er, at jeg tager en af dem her ud, lige nu så kører den fint nok. Ikke? Hvis jeg tager en af de her, jeg har taget fire speed, så den tager virkelig hurtigt. Hvis jeg tager en af dem her ud, ikke? Og oh, nu kan man nok ikke se den Hvis jeg for eksempel tager flere af dem her ud, ikke? Så fylder den op for hurtigt, præcis. Så fylder den op alt for hurtigt. Så nu har jeg faktisk sat mega mange speed ting i, så det går hurtigt. Problemet er, prøv lige at se herovre. Nu er der kun en speed herovre, ikke? Nu er den fyldt. Nu kan den her ikke komme af med sine ting. Så nu skal jeg til at have lavet flere af de her acceleration cards. Øh, som er dem her. Og der skal jeg så bruge... Øh, en hel masse af de her... Okay, hvad, hvad er nu den her mod hedder? Applied Energistics. Så hvis vi skal. Apple, Hallo? Applied? Okay, så vi har ikke rigtig noget, fordi vi er kommet lidt bagud. Øh, eller fordi vi har mistet nogle ting her. Så der er ikke rigtig noget her. Hvad med, hvis vi nu kigger i alle dem her, ikke? Åh, oh, er der ting her i? Oh, der er ting her i. Okay, det hjælper mig meget. Det hjælper mig rigtig meget, at der er et eller andet hernede. Det synes jeg er fedt. Okay, så det vi skal bruge er... Vi skal bruge den her. Vent, glem lige alt, hvad jeg har sagt. Prøv lige at se her. Den har de her acceleration cards Det har den her Og den her Og endda også den her De har de her acceleration cards Så det vil sige Jeg kan jo faktisk bare putte dem i Så siger vi væk med dem der Og så på med dem her Så nu går den her også hurtigt Prøv se, nu forsvinder den mega hurtigt Og det har den her også Så behøver vi ikke engang lave dem Okay men jeg tror stadig, at den her kommer til at blive fyldt op, hvis vi skal lave 15 af dem her. Så tror jeg, at den bliver fyldt op mega hurtigt. Men nu prøver vi, og hvad er vi oppe på nu i Cobblestone? Vi er lavet på 20.000 cobblestone. Uh, det bliver godt det her. Vi er stødt på et problem. Vi er allerede stødt på et problem. Og det er, at jeg har nu sat den tredje op. Jeg har navngivet den her. Tre. Der er en derovre, der hedder to. Og så er der en der, derovre, der hedder en. Så jeg har nu kun sat tre op. Og allerede. Vent. Allerede nu. Så fylder den hurtigere op. End jeg kan nå, end den kan nå at sætte dem af Og vi har altså fuld acceleration card i Så jeg ved ikke, hvad vi nu skal gøre jeg er usikker på, hvad, hvordan vi overhovedet kommer af. Hvem skyder efter mig? Det var super underligt. Men prøv lige at se, jeg ved ikke om, hvordan vi overhovedet kommer af med noget af det her. Det er selvfølgelig uheldigt. Vi går hjem igen. Vi går lige hurtigt hjem igen. Og så siger vi, øhm, Måske det man kunne gøre, ikke? Brunner, der er sådan en her import bus, ikke? Hvis jeg nu kunne sætte en importbus på her også. Så den havde dobbelt. Er det en mulighed? Det ved jeg ikke, om det er en mulighed. Okay, nu har jeg faktisk stået AFK her i en hel dag. For jeg tænkte, Okay, nu har jeg sat tre af de her deep øh, ting op øh, i deep dark. Og, øh, og, så tænker jeg, okay, nu står jeg bare afk FK her en hel dag. Fra klokken 8 om morgenen til kl. 8 om aftenen. Der står jeg afk af her. Og nu er det simpelthen næste dag. Og nu skal vi se, hvor meget jeg har fået. Men inden vi de gør det, så er der åbenbart været en judex. Og prank mig, fordi jeg ventede så lang tid. Så nu er der været en Judex og prank mig. Jeg ved, den eneste grund til, at jeg ved, det er det er fordi, at øhm, han lagde en video op, hvor thumbnailen var det her. Og jeg har ikke set videoen, men jeg går ud fra at det her, det er Julix. Uh, også fordi, at det er ikke første af dem. Vi er sammen, den mand, de el ved, jeg er på ferie lige nu. Så Julix er rigtig den eneste, der, uh, der ligesom spiller herinde, som er mod mig. Så derfor, så uh, går jeg ud fra at det her, det er Jurex. Og han har bygget en kanon, en traktor, en bil i hvert fald, med mig ovenpå. Og jeg ved ikke, hvad det skal betyde, men han har i hvert fald sat den ovenpå min base. Og det er super ondt men vi lader den stå for nu. Vi lader den stå lige nu, fordi vi kan ikke trække spændingen længere. Hvor meget cobblestone har jeg fået? Er vi klar? Jeg har fået 3,2 millioner cobblestone. Det er for sindssygt. Og lad os se, den går den stadig op? Den går ikke op lige nu. Og det tror jeg godt, jeg ved hvorfor. Den går ikke op, fordi jeg ikke har været nede i det deep dark og load de der chunks, der er dernede. Men jeg tænker, at... Øh... Vent, kan jeg godt fjerne det her? Huh? Vent, jeg kan ikke sætte den her ind. Vent, er der, er der for meget... Er der, er der for meget... Øh, vent, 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 vent. Oh, de er alle sammen fyldte. oh, nej, de er alle sammen fyldte. Det er godt. Det er godt, de er alle sammen fyldte. Så nu kan jeg faktisk ikke få mere herned, fordi de er alle sammen er fyldte. Er det selvfølgelig uheldigt? Det er selvfølgelig super uheldigt, hvis jeg, nu, hvis jeg nu kigger i min kister her. Yep, de er alle sammen fyldte, og der kommer ikke... Åh oh, nej, de er alle sammen fyldte, og der kan ikke være plads til mere. Så er derfor, der ikke kommer mere derned. Okay, det er selvfølgelig virkelig uheldigt. Det er nok noget, jeg skal... Øh, hvad hedder det? se på øh, imellem episoderne. Og oh, jeg kan også se, de er fjernet. Begge steder fra, at de der pigtrådsting ting fjernet. Har han sat ting? Oh, han har også sat tingene tilbage igen. Har han flere af de der, øh, de der cells der? Det har han ikke. Han har ikke flere af de der celler. Den vil jeg rigtig gerne have, Judex. Nu ved jeg godt, du har mig alt det der, ikke? Men øh, jeg vil rigtig gerne have flere af de der celler. Dammit, så skal jeg til at lave dem selv. Og det gider jeg godt nok ikke. Åh, oh, vent, nu har han sat det over ved mig. En eller anden. Øh, mandiel eller øh, festdagen. Har sat dem her over til mig Prøv at høre her Prøv at høre her Det gør man ikke Hvordan er det nu man ødelægger dem her Det er med øh, Lidt usikker på hvordan man ødelægger dem her Hvis jeg skal være helt ærlig Jeg tror godt jeg ved det Det er enten den her hammer Eller også så er det den her saks noget Tror jeg Hvis vi prøver saksen til at starte med Så er det saksen Jeg ved ikke hvordan Judex Eller øh, den mand de el har fået Den her saks Og ved hvordan man skal fjerne dem her Men vil du hvad det er lidt mærkeligt. Nu er de i hvert fald her. Er der nogen, der har købt noget? Der er ikke nogen, der køber noget hos mig. Det er så ondt. Åh, ved du hvad? Ved du hvad? Fordi Julius har pranket mig, ikke? Fordi Julius har pranket mig, ikke? Så sætter vi, så sætter vi dem her op her. Så nu er der ikke nogen, der kan købe noget hos ham. Eller nu er der ikke nogen, der kan lægge betaling. Det, er, jeg er ked af det, Julius. Du får ikke noget betaling nu. Hvad? Der er ingen, der tør at komme hen til dig. Hvorfor har du sådan nogle, hvorfor har du sådan nogle øh, pigtrådsting ved dit... Hvad? Det synes jeg godt nok er ondt. Vi gør lige sådan her. Vi lægger den lige ordentligt. Sådan der Så nu er der simpelthen piktråd rundt om øh, rundt om kisten. Så vi laver sådan en lille krig, hvor vi har sådan der. Men jeg tror egentlig, at det bliver alt for den her video. Jeg håber virkelig, at I har nyt. Hvis I har, må I altså meget gerne smide et like på videoen og subscribe til min kanal. Og så er der så ikke at sige end, at vi ses til næste video. Hej! hej.